pænt, når du går forbi. Overse dig på karriere, konkurs, men hans rose tager du billeder af. Du ser ham nu og da som nummer tre i konvojen til genbrugspladsen lørdag formiddag. Og han siger lidt afleveret, hun der nu er fløjen med et letkøbt smil. Og øjne der fortæller, at drømmen røg i deponi. Mørket sænker sig, fuglen fløjter af, åbner han verden, der revanche for i dag. Konstruerer og reproducerer, skaber indhold på et helt andet plan. Du kan se det blege lys kaste skygger på hans væg i en ballet, du aldrig før har set. Primat ballerina, der skal helt op på tæer, mens hun føres rundt på scenen i et lidt forbredet modernistisk maskepi. Han er postermanden, postermanden, der fortæller vidt og bredt, time for time. Som en anden Dr. Frankenstein skaber han liv efter eget valg. Trækker i tråd for at få endnu et like, for at føle, at han udretter noget. Natten går i selskab med hans cyberprofil, der er perfekt og helt utrolig populær. Men med dagens første stråler sættes livet i snor, og han forsvinder rundt om hjørnet med sin alt for slidte mappe på et støvet kontor. Fortæller vidt og bredt, time for time, om dagen der gik. Intet er privat, alt bliver det bedre, præcis som du vil have. Akkompagneret af en rytmisk kaskade af bittersøde klik.